Igen i år var stemningen på kogepunktet, da 4 hold gik på banen i parken til Ekstra Bladets finaler i skolefodbold. Turneringen har i år 50 års jubilæum, så der var ekstra meget at fejre. Hvad synes du er det fede ved at være herude i parken i dag? Det hele, fodbold, sangerne og alt det der. Det hele. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Det er sindssygt, det er ubeskriveligt. Alle er oppe at køre, og alle er glade, og der er jubel over det hele, så det er fantastisk. Og for både DBU og Ekstra Bladet er skolefodbold noget helt særligt. Passion og fodbold. Det er fantastisk. Jeg synes jo egentlig, at højdepunktet hvert år er, at så mange skoler, at så mange elever kaster sig ud i det her projekt. I år hoppede hele 1499 skolehold i fodboldtrøjerne for at deltage i turneringen. Og også pigerne har for alvor meldt sig ind i kampen. Vi har løftet pigefodbolden helt enormt. Det er dem, der har stået for den store udvikling i antallet af hold. Det håber jeg, vi kan fortsætte. Over 7.000 fans strømmede til parken, og udover 2 spændende fodboldfinaler fik de besøgende både lidt til maverne, til ørerne og til benene. Og selvom det kun var halvdelen af spillerne, der fik guldmedaljerne i hus, fik alle en god fodboldfest.